Hej, velkommen tilbage til os. Hej, Tobias, Kasper, og vi har tænkt på, at vi gerne ville se Five Nights at Freddy's officielle trailer 2. Og lyden bliver jo selvfølgelig bedre for jer, men vi har vores højtaler kørende, så det er jo selvfølgelig ikke specielt godt, så det skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg redigerer det. Men i hvert fald det er fordi, at Tobias skal faktisk endnu se den, sammen med sin kæreste. Yep. Og hun har snakket meget om den. Ja, hun er stor fan af den. Ja, det er hun. Nu har jeg også blevet brugt mange år på. Altså, jeg har hørt om den her film i de sidste 6-7 år. Måske mere. Men hvor mange år? Altså, du siger 6-7 år? Ja. Det er sjovt. Hvis vi går ind på Steam, det kan folk også lige gøre, og så skriver vi Five Nights at Freddy, og så kigger vi på den første. Den første, den er fra 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, så det er 9 år. Jeg har hørt fra det siden 2'eren over til 3'eren. Hold op. At det de snakker om, de vil lave en Five Nights at Freddy film. Mm. Men instruktøren, som der skulle lave den, blev vist nok droppet. Og så den virksomhed, som der står for filmen, er A. Der står Universe Pixar, men der er en undervirksomhed, som der laver den her film i samarbejde med dem. Efter min viden. Det kan godt være, det er fuldstændig forkert. Men nu ser vi, hvad så ved den her, og den er 2 minutter lang, så nu ser vi den. Ja, altså, jeg synes, det er så spændende ud. Det er en eller anden måde, det er jo ikke lige, hvad jeg har forventet. Nej, det som jeg godt kan lide, det som jeg lægger mærke til med det samme, der er ikke nogen special effekter. De alle sammen dukker, hvis vi kigger. Nu skal jeg lige finde der, hvor man faktisk ser en af dem. Altså, det der, den der, det ligner ikke special effect, det ligner faktisk en... En dukke. Og hvis det er sandt, så er jeg endnu mere vild med det, fordi jeg kan ikke lide special effects for meget af det og sådan noget. Men vil det stadig give den samme virkning, spørger jeg så? Det tror jeg. Jeg tror faktisk, den giver en bedre virkning af, at det er dukker, som der går rundt, end okay. Det er special effects, fordi det giver mere virkelighedstro. Jeg ved godt, at special effects og sådan noget, det kan godt være special effects. Mm. Udover at vi ikke har set ringer uren.
Men så, jeg synes det ser, perfekt. Jeg synes det ser godt ud med ham der, og det ser vi også længere fremme, hvor vi ser den her, hvor man ser Freddy. Mm-hmm. Og man kan se hvordan lysen rammer og sådan det. Jeg synes det ser, jeg personligt synes jeg det ser rigtig rigtig godt ud. Det giver sådan lidt creepy vibe. Ja, det gør det. Men hvad synes du om den, før jeg kommer til at udtale mig? Det er fordi du har også, du har ikke spillet spillet, men du har set mange gameplay videoer og sådan noget. Ja. Altså, jeg er meget spændt på faktisk hvordan, altså nu vi har snakket lidt om historien, kan man sige, at faktisk med Freddy, så jeg er lidt på bagkanten med faktisk med historien, altså med hvordan at de har tænkt sig at vise den her, med at vi faktisk kommer til at se hvad der egentlig foregik med at de med siger for eksempel og, ja, med børnene og sådan, ja, noget, præcis, ja. Hvordan det egentlig kommer til, kan man sige. Altså jeg synes, ja, fordi det, jeg har også, jeg har spillespillene, og så har jeg set Markiplier spillespillene, og så har jeg set Game Theory, hvor han har snakket om, hvordan historien er og sådan noget. Mm-hmm. Nu ved jeg ikke, om du har spillet din, eller du har set noget af det nyeste, hvor det, man ser det i 3D-verden, og det er en dreng, man går rundt med. Nede i kælderen der, ja. For eksempel, og sådan nogle ting, ja. Der, det er det, som der med Five Nights at Freddy, det har været sådan en stor, blev sådan en stor ting, at der er mange, som også har lavet fan-made spil på det. Ja, det er der, det er der. Mm-hmm. Kender du så Vanny, tror jeg nok, hun hedder. Nå, det er en af de nye karakterer. Ja, det er så ikke lige hende. Men det er bare en, som jeg synes, der var rigtig, rigtig fed, hvis vi hører, hvad hun siger. Hello? Hello. Det er jo det, som man også hører inde i spillet. Ja. Der er en, som siger, hello. Som jeg sad til, okay, det var faktisk en meget sjov detalje at proppe ind. Mm. Men hvor i himlens navn, det var rigtigt. Der var Foxy. Men who? Der, hende der. Hun er jo med i den nyeste spil. Okay. Hvor der er en lyshåret kvinde med. Og hun er åbenbart, man ved ikke 100% hvad han er, eller teorierne siger, at hun også er en robot. Hvor det var sådan noget med skaberen af robotterne og sådan noget. Han havde en datter, som der døde. Okay. Og så besluttede han sig for at skabe en datter ud af robotter. Så hver gang hun blev ældre, jamen, så lavede han en ny robot. Så hun noget. Hele tiden var i hans liv, eller? Ja, at det, så når hun blev, når hun var 5 år, jamen, så var hun ikke en baby længere, så var hun et barn, og så når hun var blevet teenager, var det en ny robot, og så ny robot hele tiden op til teenager og voksen-agtig. Men jeg kan ikke lige lade være med at spørge, når du siger sådan noget. Var han helt ved sin fulde fem? Nej. Og det var det, som teorien også siger, at der var faktisk to figurer, som der var med til at gøre det der med at slå børnene ihjel og sådan noget. Mm. Og jeg kan ikke 100% huske i historien. Mm. Og det blev selvfølgelig spændende, om de kan få. Men det var derfor, der, at Five Nights at Freddy, det er jo så gigantisk, fordi der er så mange historier og forskellige vinkler. Ja, forskellige vinkler og sådan noget. Så nu er fandomen jo så gigantisk. Så jeg ved faktisk ikke, om den her film, den kommer til at fejle, eller om den bliver en succes. Jeg tror nok, den kommer til at tjene gode penge. Mm. det er jeg næsten helt sikker på. Fordi der er så mange fans omkring det her spil. Men jeg kunne så også godt lide at vide faktisk, altså, vil du tænke, at det også kunne være en film, som man kunne se, hvis man ikke havde set Five Nights at Freddy's? Altså, du kunne betragte det som en gyser bare generelt? Eller vil du sige, at man skulle se spillene for at tænke, okay, det her, det er faktisk creepy, kan man sige. Vil man kunne se den, uden at man har spillet Five Nights at Freddy's? Det er nok det, jeg vil have. Altså, fordi det er et svært spørgsmål, fordi det er Five Nights at Freddy's, får man jo ikke nogen historie at vide. Man spiller bare spillene. Ja. Og så finder man noter, og man får en lille smule historie. Og så men kommer, man kan ikke rigtig støbe det. Nej, og så kommer teorierne, jamen det er det der, som der skete, og så er nogen, som siger, nej, det er det der, som der skete. Og det er derfor, jeg tror, at den der film, eller den her film, den bliver god for folk, som der ikke har spillet
spillene, eller kender noget til Five Nights at Freddy's. Og så dem, som der kommer til at se det, som der er bare semi-fan af det, som Diana, vil sige, jamen den er fin, den er god, og sådan noget. Og så har vi de der mega-fan, Game Theory, MatPat, kommer til at blive skuffet-agtig. Eller han vil sige, jamen det her passer ikke ind, at de fik ikke det der med ind, og så jeg ved det faktisk ikke, hvordan jeg finder det. Men det synes jeg faktisk vil være lidt mærkeligt skråstret. Sjovt, at de her megafans, de skiller teorien ad, hvis vi nu også bare siger historisk mæssigt, fordi man får kun det i brudstykker netop. Og så takket være, at det bare er teorier, så kunne fansene bygge videre på det, kan man sige. Men der er ikke bekræftet en original historie, så den der, det kan vel være... Nej. Så det kunne vel bygge videre bare på, at det er måske deres syn på det her, hvad der faktisk og skete. Og en af de helt store problemer er også, der er også bøger. Er der også bøger, simpelthen? Der er også bøger, og det ved jeg ikke, hvad den egentlig går ud på, og det har MathPat også sagt, at den bøgerne og spillene er ikke 100% det samme. Ja. Men det er kun sådan en 60-70%. Du har hørt, men har du også læst? Eller? Jeg har ikke læst bøgerne. Men jeg håber på, at den bliver noget, som fansene kommer til at elske. Lige p.t. så er der ikke nogen kendte skuespillere. Jeg kan ikke se, at der er nogen kendte skuespillere igennem hele den her trailer, som vi lige har set. Mm. Altså, vi kan se her, den der. Det er den, som der slår folk ihjel. Kan vi jo. Ja, det kan vi. Men det er den, som der... i spillene. Det er den, som der gør, at de kan gemme sig i menneskerne. Okay. Hvad jeg kan huske af. Det er, altså, den skuber folk, hiver alt indvoldene og så videre, så videre ud, og så hopper robotterne ind og bliver til personen. Jeez. Ja, okay. Og det er vist nok i Five Nights at Freddy 3'eren, at man hører om det. Okay. Og det er også derfor, nu prøver jeg virkelig på at finde alle de der steder, hvor man ser. Men nu det, så altså, når du ser de her characters og sådan nogle ting, er der nogen characters, som du tænker, der har du ikke set før, kunne det eventuelt være fra bøgerne og sådan nogle ting, for eksempel? Altså lige pt. Så hende der, som jeg snakker om før, Vanny. Hun er med i spillet, så vidt jeg. Hun er med i den sidste spil, og hun ligner hende ekstremt meget. Også derfor, at jeg er en lille smule nervøs over, hvad er hende? Hun er derinde alt for tidligt. Alt for tidligt. Men ved man med den her... Hvis det er, så er den samme person. Det kan godt være, at det er en helt anden person, som de bare valgte, at hun skal også være lyshåret. Og så går megafansene som mig selv, fordi jeg har spil med at se Markiplier og Game Theory. Og hun ligner hende 100%, men det kan ikke passe, fordi det er alt for tidligt. Men det kan jeg så godt lige stille sig et spørgsmål. Hvor skal det her foregå? Er det her fra starten, eller er det sådan en samling af det? Det er starten, fordi senere hen i spillet, spoiler alert, det er, at Five Nights at Freddy bliver gigantisk. Altså, vi snakker om en million firma lige pludselig. Mm. Og de er en stor center lige pludselig, hvor de står og hej børn! For tusindvis af børn. Og det er derfor, man ser hende som en, centervagt. Okay. Det der, hvad jeg siger, det er alt for tidligt, hun er der, fordi det der, det er det første spil. Ja, okay. Skal du forestille. Det er derfor, det giver nogen logik, hun er der. Nej. Men kan det også være en fejl nærmere i det, eller? Det håber jeg ikke på, det er. Og det er en fejl for dem, fordi hvis det der, det er hende, som jeg tænker på, så mister de rigtig, rigtig mange mennesker. Er i hvert fald er superfans. Ja, superfans og sådan noget. Mm-hmm. Fordi det, hun ligner hende præcis som hende. Hvis jeg går ind på Google. Jeg gør ikke. Five Nights at Freddy. Mm-hmm. Der var hun. Vanny. Så kan du se. Nu kan jeg også genkende hende. Hvad? Ja. Det er hende. Det er hende. Ja. Hun er så noget i det sidste i spillet. Det er derfor, jeg siger, at det giver ikke nogen logik, fordi hvis det der er det første spil, så burde hun ikke eksistere der. Nej. Men grund til, at jeg også spørger, det er med, hvornår det skulle forestille at være i starten, det er også fordi, som vi har set med andre
film, som der er kommet ud fra spil og sådan nogle ting, at de har taget lidt over det hele på en eller anden måde en gang imellem. Ja, måske. Altså, jeg regnede med, at de gerne vil lave flere film på det her. Ja. Og jeg tror, jeg er bange for at sige det, at jeg tror, at de alle sammen dør. Den slutter af med, at de alle sammen dør. Der er ikke nogen, der overlever, som der kan fortælle, at de er levende. Og så fortsætter, og så fortsætter den med, at, jamen, at de der dukker, de bare lever, som de er, og børnene kommer ind, og bare og så vokser den bare derudad. Det er min forudsigelse på, jamen, de alle sammen dør, eller der er nogen, der kommer i gale anstalt og siger, ja, jeg levende dukker, flot. Og hans datter dør, og bliver til en af de der figurer, som der er der. Altså, og så kan det være, at han vil undersøge tingene, og det kunne så være en toer nærmere. Ja. Mm-hmm. Hvis vi ser her, vi kan se Foxy. Hallo. Jeg vil lige se, fordi man ser dem der. Det er de gamle udgaver. Mm. Der er ikke de nye, der er ikke dem fra toeren. Nej, det er rigtigt. Så det der, det er den første sted, der er. Det er historien om hvordan børnene blev slået ihjel, og så ser vi så superskurken til sidst, som der er, hvad hedder han nu, Purple Guy. Purple Guy. Som der er skurken, og det ved vi jo så ikke, hvem det er. Mm. Jeg er spændt på at høre, hvad folk siger til den. Jeg ved ikke, om jeg selv kommer til at se den, fordi jeg er ikke vild med at se gyserfilm. Jeg tror, det her det bliver en mild gyserfilm. Jeg tror ikke, det bliver med blod og tarme og alt det der overalt. Jeg tror, det altså, bliver... Altså, nu har jeg svært ved at finde en gyserfilm, skal jeg lige sige, som jeg er blevet bange for. Ja. Men den der, der er ikke noget, hvor jeg tænker, oh my... Altså, den, nærmest den der lille pige kunne godt danne et eller andet creepy vibe med måden, hun bliver vist på, kan man sige. Den her scene, hvor hun er der i hvert fald. Og så siger hun også, hallo, hvem er det for en, som du siger det? Det er... Det er også noget med en af de andre, som der siger hallo hele tiden. Det er også, ja, ligegyldigt. Det er mig, som der sidder og tænker lidt frem. Men nej, jeg synes, det som jeg synes, altså de ser rigtig, rigtig gode ud. De holder til, hvordan de ser ud. Og så ser de også sjov ud. Sådan set, synes jeg. Jeg synes, de ser sjov ud, som de skal være creepy og sådan. Specielt her i starten, hvor han bliver slået ihjel. Nu skal jeg lige finde det igen. Det bliver en lang reaction, men det plejer det jo at være. Ja, når vi først har noget at snakke om, så kører det derudad. Nu kommer de ind, og... Det beviser jo også bare, jamen den er stadig aktiv. De kommer ind for at stjæle. De ved, at det er et sted, hvor der er mange penge. Ja, ja. Fordi på en tidspunkt, så troede jeg egentlig, at det var en forladt sted. Det er det så ikke, fordi hvorfor skulle de have en som der skulle beskytte stedet med, hvis det var en sted, som der alligevel var lukket. Men det er jo også et happy sted om dagen jo. Ja, nemlig. Det er kun om natten, det går totalt crazy. Når man lige ser, om jeg kan se den. Den der. Den synes jeg er sjov, fordi det er sådan en... den er jo ikke, altså... Jeg tror, den scene, den er lidt længere, hvor at han bare står, hvad du for en. Og det synes jeg bare, den er sjov, hvor... Ja, så det bliver sådan et comic relief, eller ja, noget. Ja, prøv at se der. Altså, det kan man da ikke sætte sådan lykke. Det skriger da simpelthen scary. Det kan du da godt se. Og så vender det. Der. Og hopper kagen op i hovedet på ham og slår ved hjælp. Jeg tror, han tænker sådan... Hvor han får et chok, fordi den står der. Altså er der sådan en uvågen teenager, hvor han tænker, hvad er du for en teenist? Der. Hej. Så er det dukken, eller den der kage, som der æder hans ansigt. Så nej, det synes jeg er sjovt, men jeg kan godt se det uhyggelige i det. Fordi, jamen, det er dumme robotter, som der er faktisk er farlige, og der er faktisk en mere creepy historie bag det. Så nej, bare for at slutte den her af, fordi der er selvfølgelig mange ting, man ville kunne snakke om. Mm. Måske kommer der en til trailer på en tidspunkt. Okay, det gør der ikke, fordi den kommer ud her i oktober. Så det er om
2 måneder, sådan cirka. Det er 2 måneder. Ja. jeg tror, det bliver min forudsigelse, det er, jeg tror, at det holder sig godt. Jeg har husket mange detaljer, og de der dukker af maskiner, de ser rigtig, rigtig gode ud. Det holder til fans. Og jeg tror, de alle sammen dør. Men jeg vil sige, der er nok altid nogen, som der altid skal sige, ah, det er ikke det her. Jeg tror, den får en del review, især hos superfans og sådan nogle ting. Det kan godt være, de ikke dør. Nu sidder lige og tænker, det kan godt være, de ikke dør, men de tør ikke sige det til politiet, for der er ikke nogen, som vil tro på dem. Så de får, de er nødt til at gøre noget ved det, og de kan ikke gøre noget, fordi det er så stor succes. Man siger sådan der med, at der er ingen, der vil tro på dem. Ja. Det lyder simpelthen måske, for surrealistisk. Ja, der er måske 2, der overlever, som der så kommer over til 2'eren. Som der så er, at det hele, der er gået 10 år eller noget. Ja. Hvor det stedet er blevet større og sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvordan de skulle lave en 2'er. Men ja. Hvad tilstand tror du, de vil være i? Vanvittig. Eller de bruger hele deres liv på, at... Ja, jeg skulle til at sige. Jeg tror mere på den der nummer 2'er, at de... prøver at finde ud af, hvad der skete og sådan nogle ting. Ja. De bliver særlinge af byerne. Mm. Så jeg håber på, at den bliver god, og den holder op til hypen. Jeg er lidt i tvivl, faktisk. Ud fra trailer, men en trailer, det viser jo også altid de bedste ting. Så du... hvis du rigtig gerne, eller som du rigtig gerne vil se, det er, at de både laver det, den der, som dækker historien af etteren, eller så godt som muligt, og så kører vi det op til 1, 2 og 3 der. Ja. Det kan godt være en blanding af etteren og toeren, måske. Det ved jeg. Nej, det kan de ikke, fordi vi ser ikke dem alle sammen. Det kan være, at de kommer senere, og de ikke vil spoile det. Ja, jeg skulle til at sige, en ting er, hvad man ser i traileren, en anden ting er, hvad der kommer til at foregå i den virkelige film. Det ved vi jo fra Marvel. Marvel er jo kendt for, at det de sender en trailer ud, og så når filmen så kommer ud, så har de fjernet 30% af tingene, som der var i traileren, og så har de udskiftet en eller anden. Jeg tror nok, man ser i traileren, at det de alle sammen løber mod kameraet, alle heltene, men når man så ser filmen, så har de fjernet 2 af heltene, fordi de døde. Fordi de ikke skulle spoile, jamen de var døde. Så de er en del af filmen, bare ikke som de forventer? Ja. Okay. For ikke at spoile for meget, og det er faktisk en meget smart måde at gøre det på. Så jeg vil være spændende. Vi stopper nu. Ja, vi siger tak for det. Ja, det var 33 minutter, tror jeg. Den skal jeg lige have redigeret, og så videre. Så ja, tak fordi I så med. Ja. Farvel. Hej.